Mange kender flaskehalsen peger på. Her vil jeg vise, hvordan man kan lave sin egen med en gammel CD, som man ikke bruger længere. Vi har i hvert fald mange gamle ridsede CD'er, så derfor har jeg taget nogle af dem, og så har jeg lavet sådan nogle her. Det kan være for eksempel, at man ikke kan finde ud af, at man skal have SP eller K. Den kender I godt. Sandhed, procent, konsekvens. Så kan man lave sådan en her, hvor den anden skal skubbe, og så procent. Så kan det være, at jeg siger, hvor mange procent synes du, din mor er irriterende lige nu? Det kunne også være konsekvens. Du skal gå ud og rydde opvaskeren op, eller tømme opvaskeren, osv. Så kunne man lave sådan en, hvor man familieaftener, i stedet for at sidde og se fjernsyn, så kunne man lave sådan nogle små forskellige, og jeg har lavet flere forskellige skiver. Det her, det var en med sandhed, procent og konsekvens, men jeg har også en, hvor det kunne være bevægelse, hvis man tænker, hvad skal vi lige lave? Det er fordi, den her, den vil jeg lige vise, hvordan man sætter på. Her er det for eksempel noget med lave 5 sprællemand, lave 5 mavebøjninger, lave 5 englehop, lave 5 skihop, lave 5 armbøjninger og 5 twisthop. Og der kan man så se, hvem falder først ud om, forældrene eller børnene. Jeg har et bud, men jeg vil ikke sige, hvem jeg holder med. Man kunne også lave sådan en her, hvor der står, at forældrene, de vil gerne have, at børn, de skal hjælpe. Og hvis de ikke siger, jeg gider ikke, nej, fint, så kan du selv gå hen og dreje på den her, så se, hov, der stod, du skal rydde bordet af i dag. Godt. Og så er det jo ikke så smart, hvis begge børn de får ryddet bordet af, men så får bordet i hvert fald blevet tømt, ikke også? Så man kan lave de her skiver selv og finde på, hvad det skal være, alle mulige sjove tosserier. Det kan også være, at børnene får lov at lave en til forældrene, at du skal læse en godnathistorie, du skal fortælle en pinlig historie om dig selv eller et eller andet. Så kan man lave sådan nogle skiver, som der er sin helt egne, og så kan man, og de er ret nemme. Nu viser jeg det. Først. 1. Du skal bruge en gammel CD eller DVD, som er ridset, du ikke skal bruge til noget andet alligevel. 2. Du skal bruge noget gaffatape, og det er fordi, i CD'er, der er der jo det her kæmpe hul. Og der er det altså ret svært at sætte de her splitter i, og det er så nogle fra konvolutter. Ja, det er ikke sikkert, at de børn kender det, men voksne ved, hvad konvolutter er. De havde sådan nogle konvolutter, man kunne sætte sådan en split i og forsegle med. Og det er de her splitter, som jeg bruger til at holde pilene. De er sådan her. Så kan man lige åbne dem op. Sådan nogle splitter her. Så CD og tape, splitter, og så har jeg enten karton, eller hvad man ellers har. Nu har jeg lige været så heldig at have noget papir, der var lamineret til pilene. Og så til hullet, der laver jeg med hulmaskinen bare et hul her i pilen. Nu skal jeg lige se, hvordan der trykker. Og I må godt lige se først, at der ikke var hul. Og så tryller jeg lige et hul nu. Og den blev pænt skæv, men ved du hvad, det er fuldstændig ligegyldigt. Den kan sagtens bruge den alligevel. Godt. Så når jeg har den her skive, så det første jeg gør, det er, at jeg finder ud af, hvor mange rum vil jeg have. Og på dem her, der har jeg lavet, så der er 6 rum. Man kan også lave dem med 3 rum eller 4 rum, det bestemmer man selv. Så tager jeg en lineal, og så er det vigtigt, at man bruger en sprittus. Ikke sådan en, der kan viskes ud igen, men en sprittus. Og så starter jeg først med at lave en streg her, der går lige igennem. Jeg regner med at lave 6 rum her, så nu kan I måske se her, der er de første 2 rum. Så sætter jeg det lidt skrå, fordi jeg vil ikke have, at det bare skal være 4 rum. Så kan man forhåbentlig se, at der er lidt flere rum nu. Og så laver jeg de sidste 2 her. Så er der 6 rum, og det gør ikke noget, de ikke er lige store. Det kan også være, hvis mor og far rigtig gerne vil have, at børnene skal være søde en hel aften, så kan de lave et kæmpe rum, der hedder søde børn hele aften, eller artige børn hele juleaftensdag. Man kan lave mange trick, man kan selv bestemme. Så tager jeg et stykke gaffatape, og det skal selvfølgelig være bredt nok til lige at dække det der hul. Så jeg tager lige her og klipper. Og der har jeg altså en speciel saks, fordi sådan et gaffatape, det klister helt åndssvagt, og det sætter sig, som I kan se, på både saks og fingre og alle andre steder. Så derfor så har jeg altså en saks, der er bare dedikeret til det lige. Så kan I se, den er bred. Og der er jeg sådan, jeg kan godt lide at spare lidt på tingene, så jeg klipper den altså lige over en gang mere, fordi så kan den dække begge sider. Det er sikkert. Det er det der med gaffatape, der klister godt, ikke? Sådan der. Så kan man enten klippe den rundt, hvis man synes, det er pænest, det har jeg gjort for de andre. Nu gør jeg det bare lige hurtigt her. Så kan I forhåbentlig se, at nu har jeg lige dækket det her hul, der var inde i skiven. Og så sætter jeg også en på bagsiden her. Fordi så er jeg sikker på, at det her hul, det er stærkt nok til, at jeg bare lige kan stikke en lille bitte sprække her i midten med en hoppekniv. Ikke ret stor. Og så kan jeg proppe den her split igennem. Tada!
Så er der en split her, der kan holde den her skæve pil, jeg lavede. Og så ved jeg ikke, om jeg skal have nogle af mine dygtige assistenter her, min dreng eller pige, til at sige nogle kategorier, som de synes, de skal være på den her. Det, der er vigtigst, det er, at den der split, den skal man ikke presse for langt ned mod pladen her, for så vil pilen altså ikke dreje rundt. Man skal lige tjekke, hvilken faktisk kører rundt, den der pil. For hvis den altid sidder på rydde op, så kan det være, at ungerne de lægger mærke til det. Og så kan det være, at de ikke helt går med på den. Så det kunne være, at man siger, giv slik. Giv slik. Altså slik til fredagsaften. Det kan være give chips. Hvis det er børnenes, den her tænker jeg lidt. Vælg film. Hvis man gerne vil have, at den aften, der skal det altså være børnene, der får lov at vælge filmen. Så kan man selv med sin sprittus simpelthen vælge, hvad kategorien er. Det kan også være, at mor skal fortælle en pinlig historie fra hendes barndom. Den kører godt herude. Eller en af hendes mærkelige historier fra hendes barndom. Så man kan simpelthen lave de her skiver helt selv fra bunden. Som sagt, en CD. Ja, jeg har så fået rigtig mange her. Og gaffatape. Noget klip gaffatape. Og pilen, det har jeg faktisk ikke vist. Der har jeg egentlig bare sådan en lille stump karton eller et eller andet lignende. Hvor jeg lige klipper sådan en spids her. Og så har jeg klippet hak ind her. I hver side hen ved spidserne. Og så har jeg bare klippet op til her. Og der skal jeg lige passe på, at det ikke bliver så smalt, så der ikke er plads til, at man kan lave et hul med hulmaskinen, uden at hullet det ligesom kommer ved siden af. Så der skal være vist bredde derpå. Og så er det det der med at ramme rigtigt med hulmaskinen her. Vi prøver. Se om det går. Se, det er det, man skal lade være med at gøre. Det er også godt indimellem at have nogen. Der kan I se, de andre her, der er det faktisk lykkes. Så man skal bare passe på, at den ikke rammer her ud i siden, for så kan man ligesom ikke sætte den fast. Så sådan laver man sine pile og skiver her, og så lad være med at gøre det, ligesom jeg lige gjorde. Så kan I simpelthen lave en masse sjov, og det kan man gøre til alle mulige ting. Det kan også være, hvis man skal en dag ud i naturen. Man kan sige, jamen hvad skal vi så gøre? Jamen det er, at vi skal finde 5 kogler, eller find 5 sten, eller find 5 køer, eller heste, eller et eller andet. Og så er det opgaverne på den tur. Så på den måde, så er der kun fantasien, der sætter grænser for, hvor mange spilleaktiviteter den her gamle CD-skive faktisk kan give, som er for ridset til at spille. Spørg lige, hvis det er børn, der gør det her, spørg lige mor og far, inden I begynder at tegne og begynder at lave de her, ikke også? Så ikke lige tager deres yndlings-CD og tegner på. Jeg håber, I kunne lide videoen. Husk at smide en like, hvis I kan lide den, og abonner, det er gratis. Det hjælper.